Prøv lige at reset den her, 2 sek efter det her. Vi lander slet ikke super late til det her nede. Haha, det skal nok blive fucking sjovt der, boys. Holy shit. Fucking sikker så. Så er du inde bag ved mig og står og venter med en AK-47. Fuck lidt. Nu prøver vi lige at kopiere den der egenskaber. Fuck det her. Legit ikke. Hvorfor viser den ikke? Jeg forstår det ikke. Refresh when browser come inactive, yes. Properties. Local files. Nej, det skal det ikke være, ja. Det skal bare være den der OK. Prøv at se her. Jeg prøver at slette den igen, ikke? Legit Twitch alert, ikke? Fantastisk, men hold kæft, jeres lort er ligesom Daybreak, man. Pisseskrald. Browser capture. Goal. Ja, det kan jeg ikke finde noget stave til, man. Fjerner vi den der, så er der den der ind. OK. Se, den virker, ikke? Save changes.